En helt almindelig skoledag på dramaturgi, den kan se sådan her ud. Jamen, velkommen til Aarhus Universitet, eller mere specifikt mig og min dag i Aarhus Universitet. Jeg skal til undervisning med de drenge der. De gøjlerne. Og come on! Følg med! Altså, jeg står op om morgenen klokken 9 og børster tænder og pakker min skoletaske, ligesom, akkurat ligesom jeg gjorde på gymnasiet. Det varierer lidt i forhold til, hvornår jeg skal møde. Så i gymnasiet er der ret meget faste tider, og her er det meget mere sådan vekslende. Nogle gange skal man kun have 2 timer om dagen, andre gange så har man måske 6 timers undervisning om dagen. Men som regel så bestræber jeg mig efter at stå op klokken 7:30. Men altså, man trykker på bestræber, fordi altså, det er også mega lækkert at snuse den. Altså, hold da op. Altså, så vil jeg gerne være i skolen klokken cirka 7:45. Så vil jeg gerne være i gang til klokken 4. Og det kan sådan, det kan være sådan lidt altså, forskelligt. Jeg har jo sjældent undervisning fra 8 til 4, men så måske bare sådan læse eller sådan noget fra 8 til 4, så man ligesom får noget i dagen. Så jeg har computer, oplader, bøger har jeg lige det her år, semester her, der har jeg det på computeren det hele, fordi det er billigere, jeg har ikke fundet ryggen og sådan noget med at gå rundt sådan her. Bananer, det er fordi, at ovner ikke laver madpok, så spiser jeg meget morgenmad, og så spiser jeg også meget aftensmad. Og så, ja, det er jo egentlig det hele punkt. Det er faktisk en utrolig kedelig taske. Her på fjerde semester, så har vi et fag, der hedder teater, produktion og poetik, som er delt op i 2 grene. Der er ligesom den praktiske del, og så er der den teoretiske del. Hvor den praktiske del, det er praksis, så det vil sige, at vi har et semester her til at lave en teaterproduktion i nogle grupper, hvor vi så får tilknyttet den her teori på, som vi har ved en helt normal sådan klasselokale undervisning med ja, slideshows og sidder og tager noter på en computer. Umiddelbart så tror jeg ikke, at de her forelæsningsdage, som jeg har, er meget mere anderledes, end når man går i skole i gymnasiet. Bortset fra, at jeg så kun har undervisning i 3 timer. Jeg har læst det. Jeg ved, at det er Lesbo. Ja, her på stedet. Der sidder de over. Sej, hvor hyggeligt. Goddag. Hej, venner. Ej, I sidder og drikker kaffe og hygger jer. Fuck, hvor dejligt. Vi har heller ikke så meget nyt mere, har vi. Nu forstår jeg, at der er membranspotentialer, men det har vi haft. Ja, så det er bare repetition. Ja. Så det er bare sådan en tunge repetition. Så skal jeg have undervisning. Holdtime fra 10 til 12. Skal vi ikke flyve? Skal du brush over jo? Hvad siger du? Du skal brush over. Det skal jeg. Har du fundet, hvor du skal ligge? Man skal sådan bukke sig på et sted at være. Jo, vi skal faktisk Danmark, skal vi ikke? Som er sådan den her klassiske måde at få tavleundervisning, hvor man også selv kommer op på tavlen og laver nogle opgaver, som man har lavet hjemmefra. Heldigvis er det jo sådan lidt her. Med uni, der er det jo noget, man har valgt at læse. Så det er ikke ligesom at have tysk på gymnasiet eller et fag, man måske ikke lige har lyst til at stoppe til at læse, så er det her jo heldigvis noget, man egentlig gerne vil. Selvom at vi teknisk set er i en hverdag nu, så kører det alligevel ikke rigtig på rutinen, fordi vi har de her fag, som varierer sig helt vildt meget. Jeg troede, det er sådan, at du bedre været, hvor mange flere vil der være nu. Så nu har vi rigtig meget selvstændigt arbejde i de her produktionsgrupper. Og den 24. maj, der vil han gerne snakke med faktisk alle i gruppen i forhold til den der individuelle refleksion, vi skal aflevere. Vi sidder ude foran Medhouse, som er det sted, hvor vi mediciner hører til. Og der sidder vi egentlig bare og laver opgaver og nyder sollyset.
Det er sådan en ordinary forårsdag, vel, egentlig. Jeg har regnet det levende lort ud af de der fucking opgaver de sidste 3 timer. Jeg er ikke færdig endnu. Ja, det er meget færdig. Jeg har planlagt det her i et par sekunder nu. Og vi kan følge med. Jeg er i en gruppe, hvor vi skal lave en ny fortolkning af et stykke, der hedder Spring Awakening. Og det, vi skal lave nu, det er karakterarbejde. Måske mere interessant for dig at finde ud af, hvordan ser Elens krop ud, og hvordan ser Ilses krop ud. Får lige et fint stillbillede af 3 drenge. Så skal jeg bare hjem. Slap af til Netflix. Lav noget mad. Intet sensorrivende. Vi skal have grillmad. Men det bliver sgu meget lækkert. Sidder lidt foran fjernsynet. Måske læser en bog. Tager måske til et møde om aftenen. Eller tager ind og ser en teaterforestilling. Tager i byen en torsdag. Med mine veninder og venner. Så er det ved at være putte sovetid. Jeg har egentlig skolefri i morgen, eller jeg er i hvert fald undervisningsfri. Og så skal jeg bruge tiden på at lige få lavet lektier, lige få læst lidt op. Godnat.